Jeg stod helt på et nybegynderstadie, kan man sige, hvor jeg lige var startet. Så jeg har bare fået det struktureret, synes jeg nu, og jeg har fundet et fundament i min virksomhed, som gør, at jeg er sådan meget mere sikker i, hvad jeg vil og hvad jeg skal med det, og hvilken vej jeg skal. Det, jeg har lært på Skarp Start, det er helt sikkert at få noget fundament, altså blive sikker på, hvad jeg egentlig vil. Altså jeg bliver bekræftet i, at det er på rette vej, og det er det rette budskab, jeg har. Samtidig med, at jeg også bliver mere skarp på, hvad mit budskab er, og hvorfor jeg vil det her. Men da jeg startede på Skarp Start, havde jeg ikke ret meget strategi over min virksomhed, og jeg vidste ikke helt, hvad retning jeg skulle. Jeg vidste heller ikke ret meget om, hvilke produkter jeg egentlig skulle sælge. Så jeg har fundet en vej, synes jeg. Altså jeg ved fuldstændig nu, hvordan jeg skal gå ud og sælge, og hvad jeg skal gå ud og sælge. Og det er de andre i gruppemarkedet. Det er rigtig meget en tro på, at det er de rigtige produkter, jeg har, og der er behov for dem ude i markedet. Så jeg skal bare derud af. Produkttrakten har været rigtig god, og simpelthen få det skrevet ned, for at få nogle konkrete produkter, nogle ydelser, jeg kan sælge på min hjemmeside. Jeg bliver meget mere sikker på mig selv og min virksomhed. Jeg kan meget nemmere formulere det nu, end jeg kunne før, når folk spørger mig, hvad det lige nøjagtigt er, jeg sælger. Det at blive skarp på min mission og vision og værdier, det gør, at jeg meget nemmere i dag kan gå ud og sælge mig selv. Det er meget nemmere, når jeg møder nye mennesker og simpelthen forklare, hvad jeg kan og hvad min mission er. Jeg kan mærke, at jeg ikke behøver at tænke så meget over det mere. Det kommer meget mere flydende nu, end det gjorde i starten. Dagsplanen, ugeplanerne, gameplanen har jeg brugt meget og begyndt virkelig at få sat styr på. Det giver mig et overblik over hverdagen og over de opgaver, jeg skal nå. I forhold til før kurset, der føler jeg helt klart, at jeg er blevet meget skarpere og meget mere i stand til at drive en enkeltmandsvirksomhed. Jeg har fået meget mere mod på det, jeg har fået mere retning på, hvilke vej jeg skal gå. Bliver mere motiveret til at give det en indsats og arbejde på det. På kurset har jeg lært, at service det spiller en rigtig stor rolle i forbindelse med nye kunder og eksisterende kunder, og også afsluttende kunder, at man hele tiden har service, og man hele tiden giver dem en god behandling og giver dem lidt mere, end de betaler for, og mere, end de forventer. Helt sikkert haft det sjovt undervejs. Det er jo et hold af meget forskellige mennesker og forskellige inputs. Så jeg synes, der er blevet grinet meget og snakket, og især, altså man kan mærke, hver gang vi lærer hinanden bedre og bedre at kende. Og det har selvfølgelig givet noget et godt sammenhold og gør, at stemningen er løs og sjov.